Mangler du en opøserske, så har vi hos Køkkenflik forskellige slags. Jeg var ude på en japansk skole i sidste uge, og der brugte de sådan nogle her til at opøse skolemaden med. Ja, der er godt nok mange børn her. Ja. Vi skal op og have frokost lige om lidt, så det bliver sikkert rigtig lækkert. Så kig ind i køkkenflik, hvis du har brug for en opøserske. Forresten, så er det sjældent, at der er udlændinge på japanske skoler, så vi endte i TV-avisen. Prøv at kigge en gang.